alle sammen. I dag vil vi lave en hverdagens skoletaske. Ja. Og ja, Eden starter. Okay, jeg har sådan en blå fjeldrev i mellem. Ja, okay. I det her yderste, et af de yderste rum, der har jeg 2 elastikker. Altså i den anden side, der har jeg penge. Der har jeg 26 kroner. Og så i det her rum, der har jeg en 10-kroner-pakke med white mint og en 20-kroner-pakke med fisk og yes. Den fik du med mig? Det vil jeg ikke, tror jeg. Den købte du med mig? Nej, den fik jeg ikke sådan. Og så har jeg en 20-kroner og så en concealer. Hvorfor er den concealer? Fordi jeg har den til. Og så har jeg 2 bolcher. Nu har jeg så ikke 2 bolcher. Ja. Okay, og så i det store rum, jeg har, der har jeg mit penalhus, som er på Frank, og der er hjerter på. Og så, ja, en lommeregner, det skal bedre, gjøre farver. Der er noget, der skal og så har jeg min læsebåndsbog. Prometheus. Det er faktisk virkelig god. Jeg har min elskede iPad. Okay. Ja. Og så har jeg dansk mappe. Og matematikaflevering. Det er en det. Og så har jeg min kontaktkode. Og det er så det, jeg havde i min skole. Okay. Nu er det så min tur. Og ja, jeg har også en fjelderev. Det er bare stort. Jeg kan starte med det her rum, der er hernede. Der har jeg en Eos. Det er sommerfrugt. Og så har jeg Babyliss. Og så har jeg min Nivea-lægrutter. Ja. Og så har jeg bare nogle hårstikker. Og jeg har også en porno. Ja. Det er det, jeg havde i mit første år. Jeg skal op til det store rum. Der har jeg en handsker. Altså, der var bare en. Så har jeg også et elsket penalhus. Ja, så har jeg en lommeregner. Nice. Ja, så har jeg også en kasse. Det er for Tiger, de der tur. Så har jeg alle mulige farver og blyanter, og alt det, man har i sin skole. Eller ikke skole, så skal man så har jeg den mega smarte kugler. Og så har jeg min kiggerblyant. Ej. Lad være med at bruge en lommeregner. Men den er nice. Ja, jeg ved det godt. Jeg er også nice. Ej. Så skal jeg videre. Så har jeg endnu en handske. Jeg har den her bog, der hedder Taberliv. Ja, jeg har læst 25 sider af den. Ja, den er okay. Så har jeg min Hold op til den ting. Hold op. Så har jeg en dansk bog om litteratur. En matematikbog. Den tykke. Så har jeg sådan en matematik. Som jeg har lektier på i. Så har jeg 2 matematikafleveringshæfter. Så har jeg dansk. Og så herude til siden, der har jeg en drikke. Og
det var så det, jeg havde i min skoleklasse. Ja, vi vil bare lige huske at like og abonnere vores kanal. Og hvis I har nogle forslag til nogle videoforslag, så bare skriv dem ned i kommentaren. Og så har vi så vores søde minde. Ja, hun er så gået væk. Vi skyper med hende, men hun er så gået væk. Så men... Hej.